Hej, så igen alle sammen. Hvor er du, Mathias? Jeg er her. Hvad skal vi sige det der? Godt, hej. Og vi er i en omgangsblæk, og du skal huske, du skal trykke højreklik med din spade, uden at ryge ned. Ja, okay, jeg er nede på den anden, Okay, fint. Jeg kommer ikke ned til dig lige forløbig, vil jeg ikke tro. Fordi at jeg fik en ned, Godt! Røg du selv ned igen? Nej, jeg er stadig øverst. Nej, anden øverste. Ja, anden øverst. Nå, så de bliver større, jo længere du kommer ned. Ja. Okay, jeg fik en til ned. Nej, pis, jeg er nede på nederste. Ja, det bliver sgu et godt klip. Nu skal I så tænke. Nu, jeg tror ikke, vi har optaget inden for den anden server først, og så nu inden for den her. Det bliver sådan en del klip. Ja, jeg fik lige en ned på anden etage. Så der er kun 2 år på den etage, jeg er ved nu, og det er så den øverste. Jeg er nede på nederste. Ja, jeg er den eneste oppe på den øverste. Okay. Så jeg hopper altså ikke lige. Nå, nu kom jeg så ned. Fordi at der var nogen nedenunder. Jeg er død. Nej, fuck, okay. Det var vist mig, der kom. Nej, jeg døde. Hvad, kan vi bruge det her klip, eller? Jamen, det kan vi da. Kan vi da? Vi ses. Hej igen alle sammen. Det der er det andet klip af Splæk. Og jeg håber, at I kan lide det. Det er AMF Gamers. Enjoy. Bitches. Hej Mathias. Hej. Nej, pis, jeg er nede på den anden. Okay, jeg har lige skudt 200. Okay. I alt, i hvert fald. Ja, haha. Jobbe! Ja! Wow. He is sexy. Jeg er den eneste oppe på den øverste. Woohoo! Der er ingen, der får mig ned. Jo, det gør jeg. Fuck, du ville være ond, hvis du gjorde det. Og jeg røg så ned på anden etage. Hej, jeg så dig lige. Hej. Nej, okay, jeg er nede på nederste. Okay, jeg er stadigvæk på den anden. På den anden. Dildo penis. Okay, jeg tror, jeg får ned. Nej, for helvede skal den op. Får man penge i det her, ligesom du gør den på? Ja. Nej. Skråstreg point. Altså, det er mere sådan Ja. point. Og jeg har faktisk en fordel, at jeg bruger makro. Den skyder 100 æg i sekundet. Ja, nu rører jeg så ned på nederste etage. Ja, det gør jeg. Så here we come, bitch. Og min far kommer hjem klokken 12. Så der kommer nok lidt vlogs op i dag. Ja, men der kommer nogle vlogs, dog. Nogle rigtig hyggelige vlogs. Det her, det er en god episode, du. Ja, det siger jeg ikke. Fordi jeg har overlevet mig også. Jeg har slået min rekord for sidst noget, jeg... Er du stadigvæk overlevende, eller? Ja. Ja, Så... du løber lige der. Hej så. Ja. Jeg dræber lige ham, der er bag dig. Eller, ja, jeg har lige dræbt ham. Pas på. Det er dumt at stå stille det her. Undskyld. Fuck it. Jeg står aldrig. Det var det sexy guy. Vi skal ikke røre hende der den pine der. Hende der den flotte der. Jo. Nej. Vi skal rape hende. Ja, men så kan vi ikke... Nej. Stå stille. Det var ikke godt. Jeg fik hende der... Godt. Jeg løber lige bag dig. Og det gør nogle andre også. Jeg kan bare se de der æg, de går bare ud af en face. Shit. Jeg døde næsten. Klokken er 9:09. Noget tid over 9. I am the my. What the F? Er du død? Nej. Nej, jeg er stadig længe. Det er en... jeg slår min rekord endnu mere. Sidst der var den 10. Eller nej, 10 sidst. Den var 16. Fuck, det er sygt det her. Det var sygt, mand. Nu er vi 4 pladser tilbage. Og Andreas, når hvis vi to kommer alene tilbage, skal vi to så ikke bare hoppe i på samme tid? Jo. Fordi så er det en selvfølgelig jeres, der vinder. Den der kommer sidst ned, der vinder. Jeg tror, vi vinder den her. Det gør jeg. Det tror jeg nemlig også. Okay, vi tager den sammen. Skyd 100 æg i sekundet. Ja. Sådan. Okay, det er dig og mig mod en. Nu
må den ikke fejle, den her. Den må ikke. Ja, vi fik ham med. Okay, så vi hopper i på samme tid. Okay, 3, 2, 1. Din su. Okay. Der kom der på en anden plads. Lol, så står der game over. Okay. Ja, game over, det betyder jo, spillet er over. Jamen, det var så de 2 klip, I har fået. Hej, hej, alle sammen. Hej, hej, alle sammen. Ja, farvel. Hej. Vi ses i nogle andre klip på denne server. Eller ikke denne server, denne kanal. Ja. Hej, hej.